Hej, jeg optager lige den her video, fordi at nu er det maskine nummer 2, jeg får leveret, som ikke fungerer som den skal. Jeg har hældt vand i hernede. Der er vand i beholderen, og det render også ud. Hvis jeg sætter den ned, der ligger noget vand hernede i bunden, så der er hul igennem. Sætter holderen ned, tænder for maskinen, og maskinen starter fint op. Keine problem. Når jeg så vil lave et rinse og siger skyld ren, og den er klar, ok, så går maskinen også i gang. Der skal altså intet, der kommer ikke den surke vand ind. Hvis pumpen kører, indtil den kommer og siger her på et tidspunkt, at den mangler vand. Samme problem som den gamle maskine gjorde, og den står i øvrigt herude i sin kasse, den gamle maskine. Så jeg ved ikke lige, hvad det er, der sker her, hvorfor jeg har fået 2 maskiner nu, der har samme problem med, at den ikke vil tage vand ind. Det er ikke fordi, at der ikke vil komme vand ud her. Jeg har nu lidt svært ved at holde den her på samme tid, men tro mig, der kommer vand ud. Der kommer vand ud, når jeg prøver her. Jeg kan lige prøve at trykke hernede i bunden her, hvis man kan se noget. Så den bliver trykket op, og så kommer der vand ud af beholderen. Det fungerer fint. Men så snart den kommer ned i holderen herover, så virker det bare ikke. Den suger ikke vand, mangler vand. Okay, vi trykker igen. Maskinen står og brummer. Men der kommer ingen vand ud. What to do?